I har lige spillet 2-2 mod Vendsyssel. Hvad er sådan kommet, eller reaktionen lige nu? Jeg er lidt skuffet, vil jeg indrømme. Selvfølgelig er der optræk til deres scoring. Måske kvarter op til målet, hvor vi også er heldige, og hvor vi holder dem lidt hen. Men jeg tror generelt, at truppen er skuffet. I mine øjne, og jeg tror i de fleste øjne, der skal vi vinde den kamp her. Og vi har chancer til det. Vi har en friløber til sidst. Vi har optræk til store chancer. Så skal man ikke undervurdere 2-2 hjemme mod Skive, og vi stadig ikke har tabt på hjemmebane. Det er stadig flot, men jeg er skuffet. Det er lidt ligesom om, at vi, når vi er bagud, eller når vi er foran, spiller vi dårligt, men når vi så er på 1-1 og på 2-2, så kan vi godt spille, men jeg ved ikke, hvad det er. Men, skuffet. Kan I bruge kampen til noget alligevel, selvom I ikke fik de tre point? Ja, selvfølgelig kan man det. Man kan altid tage de gode ting med. Vi har lavet 2 flotte mål, og vi har optræk til nogle gode chancer, og vi forsvarer også godt i lang tid. Lidt ærgerligt, de scorer på en bold skråt tilbage i feltet, når vi har snakket meget om det inden og op til kampen. Men vi kan tage det med, at vi fighter helt til slut, men jeg synes også, at vi skal lære af, at vi skal ikke ture. Vi skal ikke være bange for at spille, når vi er foran. Så skal vi bare klippe på og søge det tredje mål. Men sådan det. Du scorer klasse mål. Ja, ja. Selvfølgelig er jeg tilfreds med målet, men der er også nogle fejl, og der er nogle mangler i spillet, men udmærket hjemmedebut. Men der er selvfølgelig en masse ting, jeg skal bygge på, og jeg mangler stadig lidt for at komme helt op i form, hvor jeg skal være. Så godkendt, men jeg skal stadig ligge lidt på. Så. Resten af sæsonen for Helsingør, hvordan tror du, det går? Jamen, jeg tror, det kommer til at gå godt. Jeg tror også, vi kommer til at være forholdsvis højt placeret i tabellen. Måske lidt højere end folk går og regner med. Vi har lidt et hjemmefort, eller sådan en hjemmebane, hvor jeg ikke tror, vi kommer til at tabe ret mange point i løbet af sæsonen. Og hvis vi så kan få knækket udebanekoden, så tror jeg, at vi kommer til at lægge udmærket.